TikTok, det er et underligt sted. Men vi er der alle sammen. Lad os nu være ærlige. Vi har alle bare siddet på TV-vis og gjort det her. Og specifikt dansk TikTok er ikke det sted, jeg er mest, fordi jeg synes ikke, det er ret godt. Men der er alligevel en for mig, der skiller sig ud. Og det er, jeg ved ikke, hvad hedder, Jaffe 13, I don't know. Snart 100.000 følgere, så tillykke med det. Det er for mig den sjoveste danske TikToker, jeg personligt har set, og jeg har set ham i rigtig lang tid. Jeg kan tydeligt huske den første video. Eller i hvert fald, jeg ved ikke om det var, det var nok ikke første video, men det var den video, hvor jeg sådan, altså jeg grinede oprigtigt. My man poster rigtig meget. Men ja, det er den her, den har også over 250.000 følgere. Den, altså, den starter ud med DF-flag, altså come on, hans humor er clear. Ja, jeg har også liket den, nice. Der er også en af hans andre TikTok, hvor jeg sådan skriver tilbage, at det her, det er i, hvad, det er juni måned. Jeg sådan siger, han er den bedste danske TikToker. Jeg kan ikke finde den TikTok, hvor jeg skrev det. Jeg står stadig ved det. Så det vi faktisk bare skal i dag, det er, at tænker, at vi skulle op til toppen. Fordi det han gør, det er, at han egentlig siger de her typer, eller for eksempel pinligste ting, eller whatever. Og så skal vi bare se, om vi kan relatere til det, kommentere på det, og så se, hvad han egentlig har af fuldstændig fucked up holdninger og så videre. Så hvis det er noget, vi ser mere af, så smid et like, og eventuelt smid, det kan være en bestemt TikToker, I synes, jeg skal tjekke ud. Det kan være nogen, der laver noget helt andet. I don't know. Det kan også være, at vi gør det her en gang. Jeg har ikke set ham i noget tid, nemlig på min For You-page til en eller anden grund, så tænker jeg, tjekke ham lige ud. Poster stadig. Der må være et eller andet content, vi kan se. Det her, det bliver en storytime om dengang, jeg kom op og slås min handicappet. Men ja, det er historien, jeg startede med. Det er altså bare en vild start på en sætning. Jeg er nysgerrig, kom med det. Det er ikke, de her videoer, sådan storytimes, det er egentlig ikke, men nu er jeg bare nysgerrig. Det er ikke, men det er ikke det, vi skal se. Nu skal vi. Jeg skulle jobsamtale, fordi jeg gerne vil være handicap medhjælper. Okay. Så jeg mødes op til den her jobsamtale, og det går virkelig godt, og så får jeg at vide, at jeg skal møde op dagen efter, så jeg kan få at vide, hvilken handyman jeg skal køre med. Okay. Men ja, jeg mødes op dagen efter et lokal fyldt med handicappet, og så får jeg så et nummer, så den handicappede person, jeg skal køre med, kan finde mig. Men ja, imens jeg står med mit nummer virkelig højt op i luften, så min handicappede person kan finde mig, så kan jeg bare høre en anden ved siden af mig sige Nio, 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 Nio. Og jeg ved, det er mig, han snakker til, fordi han stirrer på mig sådan her. Men fordi han var handicappet, så kunne jeg ikke flække ham, så jeg sagde til ham, bro, stop det der, lad os stjæle i din kørestol. Men i stedet for stop, så prøvede han at slå mig, fordi ude af det blå, så kunne jeg bare høre beep, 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 beep. Og det var så ham, som bakkede ind i min fod med hans handicappede mobil 3000. Men jeg sagde så til ham, bro, stop, eller jeg kommer til at gøre noget, du kommer til at fortryde. Men han fortsatte. Og jeg slukkede internettet, og så ud i det blå, så kunne jeg bare høre. Men ja, jeg fandt så ud af, at han sagde ikke nære, han sagde nier. Fordi jeg var nummer 9, og jeg var hans hjælper. Det her, oh, det blev en storytime om det. Okay, den tog en drejning. Se, det der, det er sjovt. Det der, det er rigtig sjovt. Come on. Nå, vi går videre. Lad os se, om der er noget andet, som, hvor man kan relatere til det. Sådan helt seriøst, det går. Jeg tror ikke, ældre mennesker tror, at udlændinge har følelser. Fordi jeg arbejdede i hjemplejen i går, og jeg skulle ind til en ældre her forleden. Så i det, jeg kommer ind i døren, så er det første, hun siger, det er det her. Er det skorstensfejeren? Og jeg tænker, bro, hvad mener du med det? For din skorstensfejer ser legit sådan her ud. Men jeg tænker så færdig, fordi hun ser ikke så godt, fordi hun er legit så skæv, at hun kan se hendes egen hjerne. Okay, og så kan hun sagtens være, hun har forvekslet mig med skorstensfejer, for hun kan ikke se noget som helst. Så jeg går så ind, gør det, jeg skal vaske op til at røv. Og så går jeg ud, og så står det mig. Det var så meget. Hun bor i en lejlighed, hun har ikke nogen skorsten. Sådan helt seriøst. Og jeg tænker altså, er skorstensfejer overhovedet en ting længere? Det føler jeg ikke rigtigt, det er. Nå, fair. Hallo, når jeg siger det her i går, så er det altså ikke for at være nederen. Eller jo, det er faktisk kun derfor. Ja. Men er han eneste, der hader kærestepar? Nej. Og det er der lidt tre grunde til. Jeg kan finde flere, men touchy er pretty much en grund, der burde fylde for mere end en. Alt for touchy. Fordi hvorfor jeg er i gruppe med et kærestepar, og så i det jeg blinker og åbner øjnene igen, så er drengen gravid. Hvordan det er muligt, ved jeg ikke, men vi kan alle sammen blive enige om, at der ikke noget værre end at sidde sammen med et kærestepar, som ikke kan holde op med at røgne. Og det er så true. Nummer to, der er altid... Især fordi sådan, okay, nu er man måske ved at sådan voksen, så giver det måske ved at vinde. Sådan, det var en folkeskole ting også. Sådan, lad være. Altså, come on, vi har matematik, og du sidder med tungen nede i hende, altså. Så en, der ender med at blive en simp, og mister alle sine venner. Fordi vi kender alle sammen det der kærestepar, der ser hinanden, men de ser deres egne forældre. Nummer 3, når I har problemer, så går det ud over alle. Fordi overvej, du går i klasse med et kærestepar, som slår op, og så ud af det blå, så begår pigen selvmord. Og så siger jeg klasse, hvorfor pigen ikke vidste, hvornår hun skulle stoppe med at trøste spise. Og så døde hun af overvægt. Hallo, når jeg siger det her... For nej, der var heller ikke noget filter. Fordi jeg kunne sådan lidt relatere til det. Ikke helt, men det var lidt det der, sådan, hvis der var drama sådan, i det der, og de gik fra hinanden. Igen, det er primært folkeskole. Så gik de ud over os andre. Ikke lige den sidste del. Okay, shit, mand. Den her video, du kommer til at handle om, hvad din skærmtid den siger om dig. Så hvis du ved, hvad din skærmtid er, så skriv det ned i kommentaren, så vi kan se, om der er flest. Og jeg er sådan op... nej, hvad min skærmtid er psykohøj. Okay, daglig gennemsnit. Og den er faktisk, den er 10% ned. Jeg ved ikke, det er nok ikke så godt. 6 timer, men jeg ser også bare minimum en time, nærmest 2 TikTok, inden jeg falder i søvn. Så ja. Så jeg er nummer 2. Nummer 1. Hvis du bruger din telefon mellem 0 til 5 timer, så er der kun 2 grunde.
Grund nummer et, så er det fordi du er en NPC og en bot. Og grund nummer to, så er det 100% fordi du ikke har nogen venner. Jeg skal sige, du har ikke nogen venner. Du er grim, eller fordi du ikke lader folk mobbe dig. Nummer to, 5-9 timer, så du synes bare normalt, og du har et liv siden din telefon. Hey! Og der er slet ikke noget, du skulle være bange for. Eller er der? Hvad mener du? Det lyder vildt. 5-9 timer, det er normalt, sygt nok. Nummer tre, det jeg kalder P-level, 9-12 timer. Og grund til, at det hedder P-level, det er fordi største del af alle piger, de er i den kategori. Og ikke nok med det, hvis man er i det level, så hader ens forældre en 100%, fordi man bruger sin telefon alt for meget. Og det sidste level, 12+, det er det, jeg kalder stalker level. Det er legit folk, som kender alle, kan finde alle, ja, og kan se okay, alle trends, der findes. Og så går de aldrig i bad. Tydeligvis. Den her video, og hvis de gør, så er de telefonen med. Også 12 timer plus. Imponerende, hvis man kan det. Den her video, du kommer tale om de klammeste mennesker nogensinde. Så hvis du kender en af dem, så tag dem i den her video, fordi jeg synes, brug for at vide det. Sådan der, bang. Nummer 1. Folk, der kysser med noget styr. Altså basically stadig med det. Ja. Stop. Altså, det er fint nok lige sådan en lille nysse, måske næse mod næse, men når der er tunge til tunge. Hvad er der galt med dig? Fordi hvorfor, når du kommer hjem, så i stedet for bare at hisse på din hund normalt, så gør du det her. Nummer 2. Vi kender alle sammen en, som lugter, men der er bare ingen, der gider sige det til dem. Og tro mig, jeg gider ikke komme ind på folk med dårlig ånden. Nummer 3. Har I nu så prøvet at snakke med en, der spytter, når de snakker? Heldigvis ikke. Sådan her. Det tror jeg ikke. Bro, kunne du lige skrue det i morgen? Og du sidder legit bare sådan her, mens du bliver beatboxet i ansigtet. Nummer 4. Typen, som render rundt med beskidte negle, især hvis de er lange. Det synes det klammeste i verden. Beskidte negle? Og man tænker bare, bro, inden du klør din røv, så er jeg sikker på, at den er ren. Hvad er det der? Ew. Nummer 5. Små børn. Jeg ved godt, vi alle sammen har været det, men nogle gange kan små børn synes, at det er det klammeste i verden. Okay. For når de spiser og bruger en iPad, det synes den klammeste kombination i verden. Jo. Det har jeg altså heldigvis ikke rigtig set, fordi i min tid, der havde vi ikke iPads. Ja, du bare smurte ind i noget sovs og så ud over iPad'en, du kan forestille dig, at du havde det klamt. Nå, fair. Det var god. Den her video, du kommer til at tale om, hvad din fraværsprocent siger om dig. Fravær? Jeg var... Nej, det værste var, jeg troede faktisk, jeg er den første. Jeg var jo... Altså hvad? Jeg var decideret kedelig. Jeg var der bare, men jeg var jo ikke engang, fordi jeg havde det sjovt. Så ja, legit, jeg tror faktisk, jeg er 0-6. Nummer 1. Hvis din fraværsprocent ligger mellem 0-6, så er du uden tvivl den største taber i hele din klasse. Ja, okay. Og du sidder uden tvivl forrest i klassen, og hver gang folk spørger, om du vil med ned i kantinen, så siger du nej, for du skal... Jamen, jeg sad ikke forrest. Okay, jeg mødte bare op. Jeg mødte op. Det var... Altså... Allow it. Nummer 2. Hvis din fraværsprocent ligger mellem 7-12, så nyder du livet, og du nyder gymnasiet. Ja. På alt folk, der har fravær mellem det, der er godt, det er typen, som laver lektierne dagen før. Så det vil sige, at de nyder livet og gymnasiet. Og det er sikkert... Det var jo mere mig. Jeg mødte bare op. Så min var på 2,4. Nice. Nummer 3. Hvis din fraværsprocent ligger mellem 12 og 20, så er der kun to grunde. Enten så er du typen, som er virkelig doven og tager virkelig meget snus. True. Eller så spiller du bare elitesport. Nummer 4. Hvis du er over 20%... Det er faktisk et sjovt, ja. Folk med elitesport er i Superliga. De måtte smutte. Typen, som svarer læreren tilbage, og du går altid det samme tøj, som lugter dig ud af. Og ikke noget med det. Du er sikkert quiet kid, så der er ingen, der mobber dig, fordi folk ved, hvad der kommer til at ske. Den her video, du kommer... Og vi siger ikke hvad, men vi ved ikke hvad. Okay, fair. Good point. Den her video, du kommer til at handle om de største tabere i hele verden. Så hvis du kender en af dem, så tag dem. Og hvis du er... skal jeg tage ham igen? Sådan der. Nå, hvad siger han? En af dem, så Nummer 1. Hvis du bider negle på... Aldrig gjort det. Fordi hvorfor er din negle længere tilbage end min hårlinje? Og der skal virkelig meget til. Den er faktisk ret slem. Men det er også, du kan ikke have alt det led. Du kan ikke være sjov og så have god hairline. Det er ikke sådan, det fungerer. Den er ikke så god. Nå. Ja, det der med at bide negle, aldrig forstået det. Det har jeg virkelig ikke. Nummer 2. Vi kender alle sammen en, som har noget med nogen hele tiden. Det er det type, som kunne stoppe med en person i dag, og som 2 dage, så er det en ny kæreste. Bro, jeg har aldrig nogensinde set dig uden en kæreste. Nummer 3. Typen, som sender streak. Var de tabere, du? I don't know. Og det gør alle bare. Vi har haft en mens 50 snaps, og når de ruller ned på deres Snapchat, så kan de bare fortsætte. Ja. Og det værste, alle billederne, det er bare sort skærm. Eller stone face. Og så bare, det er ikke noget tekst, ikke noget. Nummer 4. Hvis du sender særkort på alt, du er en taber. Det er det typen, som poster billeder på Instagram og Snapchat, når de er blevet droppet. Bro, alle er lige glade. Og ikke nogen med det, så er de typen, der skriver, de bedste er tagget. Bro, du har tagget 3. Den her video, det kommer til at handle om de største taber. Shit. Okay, den sidste var altid en violation. Det kan vi så lige så konkludere. Shit, man. Sad kort på Instagram. Bare en taber. Folk er lige glade. Okay, fair. Har han en pointe? Måske. Hallo, faktisk. Ved hvor dyrt det er at være en pige? Jeg diskuterede nemlig med min søster om... Nej. Er det dyrt? Altså, jeg ved, det er dyrt at blive klippet i forhold til en mand. Uddyb. Om det var dyrest at være en pige eller en dreng. Og hun blev ved med at insistere på, at det er dyrest at være en pige. Så vi tænkte, okay, lad os lige regne på det. Det er fuldstændig sindssygt, hvor dyrt det er at være pige. Ja. Først og fremmest, så koster det sådan 1.500 bare at tage til frisøren. Ja, det er det. Og det er bare for at blive klippet. Præcis.
Nummer to, hvis de skal farvet hår, så er der sådan 1000 kroner mere. Det er jo fuldstændig sindssygt. Men er det ikke også... Og når de bliver klippet, så kan man ikke engang se det. Det er sådan lidt... Men er det ikke også styrt at få farvet hår som mand? I don't know. Jeg har ikke fået det før, til at forsøge. Nummer tre, så har de selvfølgelig menstruation, så de kan købe bind, og det er sygt dyrt. Jeg troede virkelig, det var så dyrt. Oh. Og det er kun lidt af det. Der er tøj, der er øjenbryn. Hvad altså sige, hvad det koster? Jeg ved da ikke, hvad bind koster. Jeg har sgu aldrig købt det. Der er så mange andre ting. Og i min søsters tilfælde, så er det selvfølgelig også skæg. Hallo, faktisk ved, hvor dyrt det er. Okay, hvad? Altså, vi ved bare, den lukker af på en violation. Okay, vi skal være klar. Fair. Den her video, det kommer til at handle om ting, du uden tvivl kan forvente, når du skal gå på gym. Og hvis du okay. Går der eller går ud, så skriv kommentaren, hvis det er rigtigt. Nummer 1. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gætte på. Nej, vi lader ham bare snakke. Der er snus alle vegne. Og tro mig, når jeg siger det her. Jeg er heldigvis lige før snusgenerationen. Det var sådan, det var, den var der, men det var ikke udbredt, som det er nu. Heldigvis for det. Mindst 70% af hele din klasse, de tager snus. Og to af dem er i hvert fald super afhængige af det. Nummer to, alle dine penge, de kommer til at gå ned i kantinen. Så du skal ikke engang tænke på at tage madpakke med, fordi du kommer til at bruge så mange penge ned i kantinen. Vi havde en dårlig kantine, så det var faktisk værd nok. Og det er også bare dyrt i en kantine. En monster kan jo koste 30 kroner, hvis du er rigtig uheldig. I hvert fald 25. For en eller anden grund, så smager kantinemad på gym virkelig godt. Nummer 3. Hvis du har en MacBook, så forvent, du bliver mobbet. For det gjorde jeg virkelig. Det var sådan et halvandet år, hvor jeg ikke havde en MacBook. Jeg blev mobbet derudaf. Legit. Jeg havde ikke en MacBook. Og det var hårde tider. Det var legit bare hårde tider. Så skynd dig at købe en MacBook. Nummer 4. Hvis du ikke allerede har en bedste ven, så tro mig, du finder din bedste ven på gym. For man får virkelig nogle venner for livet derhen. Det var godt nok ikke sådan i mit tilfælde, men... Nummer 5. Jeg ventede også på, at han ville sige et andet. Well, det er en fair point. Jeg har stadig fået, at jeg snakker med for gym, og jeg har nok ikke rigtig noget for folkeskole. Well, den ene var faktisk med på gym. Sender det? I don't know. Fair. Han har været meget spot on. Meget spot on. Det her det er tre typer, som vi alle har skrevet med, som fortjener at blive kørt ned. Sådan helt søst. Nummer 1. Har I nogensinde skrevet med en person, der retter på en hele... Kraus. Hele tiden. Tro mig, det er søstens største moodkiller nogensinde. It's true. Fordi på overvej, at du skriver noget mega personligt, så retter de på dig, og så skriver de det her efter. Nummer 2. Den her type. Hvad er der galt med dig? Altså, den oplagte, det er jo at sige alle fædre i hele verden, men det kan jeg altså ikke lige relatere til. Men jeg har stadig fået den, okay? Det er lidt typen, som tror, det er sejt at skrive OK og lave den der hele tiden. Bro, du er ikke sej. Hvem tror du er? Fordi de ved godt, de tager det, men de gør det bare personligt. Udover forældre, de gør det bare. Jeg ved ikke, hvorfor. Ja. Nummer 3, typen, som skriver, vi skal lige snakke, eller bare skrive dit navn. Det er legit noget, man ikke gør. Det er ja, lad være. Ja, true. Det sker så sjældent. Men når det sker, så er det sådan... Jo, hvorfor? Så bare sig det. Bare sige, hvad du vil sige, i stedet for at få min opmærksomhed, og lade mig blive inkluderet i det. Fordi så er jeg en del af det, og så kan jeg ikke komme ud af det. En stress, ved du, hvor stressende det er, når der er en person, der bare skriver til dig, bro, kan vi snakke? Fordi det første, jeg tænker på, når jeg læser det der, det er, jeg har lavet noget lort. Hvad har jeg nu gjort? Okay, gutter, har I nu så prøvet det der, hvor en pige er sur? Den sidste, og kom med nogle råd, for jeg har brug for det. Tre ting, du aldrig må sige til en pige. På jer, uden I overhovedet har gjort noget, ja. Tro mig. Det har I. Okay. Så derfor kommer den her video til at handle om tre ting, du aldrig må sige til en pige. Og pige, hvis det er rigtigt, så skriv ned i kommentaren. Oh. Nummer 1. Hvis en pige er sur eller opfører sig anderledes, som hun normalt plejer at gøre, det må du ikke lade være. Don't do it. Don't do it. Okay. Ikke sig den tid på måneden. Aldrig referere til det. Okay. Vær sød, når det er at købe ting, eller whatever, eller bare opføre dig måske lidt mere menneskeligt. Aldrig pointere det. Det er rigtigt. Som I aldrig nogensinde spørger, om det er på grund af, at det er den tid på måneden. Nope. Fordi en eller anden grund, selvom det er den tid, så slår de dig stadig ihjel. Nummer 2. Lad os sige, du er ude og spise med en pige, eller du spiser tæt på en... Du kommenterer ikke på, hvad hun spiser. ...en pige, så må du aldrig nogensinde kommentere på hendes mad. Nej. For det, hun hører, du siger, er, at hun er mega fed, klam og tyk, og et overvægtigt læs, som ingen far har. ikke den sidste. Nummer 3. Du... Okay, igen. Det er ikke engang den sidste, og har kørt den langt ud, så kom med den. Du må aldrig nogensinde joke med en pige. For eksempel, hvis du siger til en pige for sjov, ej, hvor du går nok grim. Tro mig, hun glemmer det aldrig, fordi i hendes hoved, så sagde du, hun var grim, og hun hopper sikkert ud af vinduet og slår sig selv ihjel. Okay, gutter, hej. det er bare det ekstreme. Hver gang. Nah, my man er different, bro. Du er different, og du er content. Så tjek, Jamba vil jeg jo have. Altså, der står jo Jamba. Men der står Jaffe der, så jeg ved egentlig ikke, hvad han hedder, men jeg ved, at han er fucking sjov. Og jeg følger ham i snart et år på TikTok. Han skuffer virkelig ikke. Altså, og han bliver ved og ved og ved. Så fair play. Giv ham et follow ind på TikTok. Jeg udelukker ikke, at vi gør det her igen. Det her, det kunne jeg bare sidde og gøre i lang tid. Sådan, også fordi han siger ting, der sådan er hele tiden nyt og forfriskende. Så ja, det gør mig, at vi vender tilbage til den gode Jamba i fremtiden. Og så, så er der ikke så meget mere at sige. Hvis I kunne lide det, vil se mere, så vil stå et like og subscribe. Hvis I er nye, husk selvfølgelig, det er kun jokes. Så det han siger, det er jokes. Ikke kæsler ham. Jeg griner. Ikke kæsler mig. Det er, hvad det er. Ja, hvad var det? Ja, subscribe, hvis I er nye, og ses på bare igen næste gang. Hej hej.